Hvad? Hvem skal vi skrive noget så? Kom nu. Hallo, der er også andre, der skal til. Men ja. Er der ikke noget med, du har en YouTube-konto, man kan uploade på? Kan vi ikke uploade den her bagefter? Jeg lover dig, vi skal. Vi har en 3 forskellige vinkler det hele. Jeg får en læbstift. Men de der lyde, skal lige have været gør der. Så kan man være tæt på, så jeg lige går af. Ej, læbstift, okay. Der skal nærmest være før og efterbillede, inden videoen er i gang. Kan du huske ude ved den punkt, den der i går, Tine og Fugle ved? Hvad? Da vi farvede ham der Stefan? Men der var jeg der ikke. Nå. Kom nu, har du ikke med? Det er han så. Tænk eller noget. Ej, for langt. Jeg har det hjemme. Du må have noget med her. Var det en borg, eller? Ja, men vi kører lige til Vordingborg. Mit kører. Jo. Jeg kan godt have sådan en helt sort sprittus, der kunne farve hans næse helt sort. Men hvad gør man ikke for sin bror?